Victor Axelsen, så bringer du os foran 1-0 mod Sydkorea her i kvartfinalen. Hvor vigtigt er det for dig at komme tilbage back on track efter nederlaget i går? Jamen det er enormt vigtigt for mig at komme back on track efter nederlaget i går. Det var lidt tough i går, fordi jeg ville rigtig gerne have haft det tredje sæt. Men ja, jeg formåede at steppe lidt op i dag, og en enormt fed kamp at vinde. Altså det her, det viser bare, hvor mange naver der er på sådan et Thomas Cup-kamp, og man vil så gerne gøre det godt. Og i dag, der håndterede jeg det sådan nogenlunde. Der var lige et par, der jeg måske godt kunne have været foruden, men jeg er bare glad og stolt over, at jeg formåede at vinde. Hvordan har din dag og optag været til kamp her i går? Næsten at forestille mig, at du har været en lidt tækkende bombe for at komme ind og gøre det bedre end i går. Ja, selvfølgelig. Altså, det er klart, at man er skuffet, når man taber. Og så går det jo og kribler lidt i armen for at komme ind igen. Heldigvis har man prøvet det før i Dubai, da det hed Superserie, hvor jeg har tabt en gruppekamp, så skulle steppe op dagen efter. Og det kunne jeg bruge en lille smule. Jeg er i hvert fald glad for, at jeg i dag formåede at steppe op og give Danmark en sejr. Så nu håber jeg, at gutterne de også spiller godt i dag, og jeg er sikker på, at vi nok skal finde tre i kampen.